Inspiration er en mærkelig flyvsk størrelse. Det er sommerfuglestøv eller edderkoppespind. Og samtidig er det nærmest ikke engang en rigtig tanke, men mere sådan en fornemmelse eller en impuls, noget der står og vibrerer, som så langsomt tager form, altså ligesom minder kan gøre det. Jeg bliver inspireret af tilfældige mennesker på gaden, spændende rum i byen. Altså i det hele taget København en stor inspiration for mig. Jeg vil næsten gå så vidt som til at sige, at det er en af hovedpersonerne i mine bøger. Der er så meget æstetik og historie og smuk arkitektur, men også samtidig så meget grimhed og råhed og skævhed i København. Miljøerne i mine bøger præsenterer ligesom sig selv. De er der bare pludselig og taler til mig. Og det er aldrig rigtigt til at sige, hvorfor. Det kan både være en togstation, der pludselig er interessant, eller en 7-Eleven, eller en park. Det er aldrig rigtigt til at forudsige. Men ofte er det steder med historie, hvor der ligesom er nogle lag i miljøet. Og derfor så cykler jeg også meget rundt i København og kigger, når jeg skriver. Min far elskede ord og sprog og bøger. Da han døde for 3 år siden, der efterlod han sig også et hjemmebibliotek på over 6.000 bøger, som fyldte hele hans lejlighed fra gulv til loft. Og den kærlighed til sprog og til det skrevne ord, den er jeg vokset op i og blevet meget præget af. Og den er faktisk en af hovedårsagerne til, at jeg overhovedet skriver bøger i dag. Jeg researcher rigtig meget, når jeg skriver krimi. Fordi selvom jeg inspireres af miljøer og steder, som jeg kender, så er jeg også rigtig fascineret af alt det, som jeg ikke ved noget om. Og det skal jo beskrives med lige så stor omhu, som det, jeg kender. Man kan sige, at jeg tillader mig at digte en hel masse og lave om på mennesker og hjørner og steder. Men alt det faktuelle, det skal være korrekt. Heldigvis så har jeg nogle gode kontakter i politiet, som jeg trækker på. Blandt andet kender jeg en politiassistent, som en gang imellem lader mig køre med på patrulje. Også på udrykning. Og det kan godt nive lidt i maven, når man sådan kører 140 km i timen i den modsatte vejbane af jagtvej. Men det er guld værd at komme med ud i marken. Det giver ekstremt meget til bogens troværdighed. Så jeg løber i hælene på ham og noterer som gal i min notesbog, når jeg får lov at følge med. Blodmåne er en fortsættelse til Krokodillevogteren, og den fortæller jo så først og fremmest de karakterers videreudvikling og deres historie. Den er skrevet på sorgen over min fars død, så for mig er bogen altså fuld af minder og savnet til min far.